alle sammen, og velkommen til The Beauty Friends. Jeg hedder Emma. Og jeg hedder Julie. Og i dag skal vi lave blind makeup. Og det er i dag, hvor jeg lægger blind makeup på Julie. Ja. Og Og så er en anden video. Ja. Det er ikke lige sikkert, de kommer lige efter hinanden. Nej, det er ikke helt sikkert. Men ellers så i hvert fald, der kommer også en video, hvor jeg gør det på Emma. Fordi så får man bare så meget gengældelse. Jeg prøver at gøre mig god. Helt sikkert. Ej. Men ellers bare... Ja, og Emma hun har altså lige lagt concealer, men ja, nu skal jeg heller ikke Vi kom til at glemme at filme det, men det må I undskylde. Ja. Men hvor er den der? Den slettede det eller sådan noget, ja. Nej, nu skal jeg Og det er en elf blush i se Pink Passion. det ved jeg ikke. Jo, det er det vist. Har vi en fra Ramelanda? Se din øjne. Så lægger jeg sådan en eyeliner. Jeg kan ikke huske, hvad det er, men det er bare sådan...
her, Emma. Yes, så er jeg færdig. Nu Kommer der lige et billede ind af mig? Nu må jeg se. Og til sidst kommer der også lige et billede, sådan en close-up billede ind, så I bedre kan se, hvordan det kommer til at se ud. Ej, foundation er god. Ej, det vil jeg sige. Nej, det vil jeg godt nok ikke. Og eyelineren er gået helt vildt dårligt med. Er det mascara? Så ja, sådan her kommer det til at se ud, og der kommer lidt billede ind. Ej, må jeg ikke lige hurtigt se. Men, Din foundation er god. ja, men The Beautiful, så vil jeg i hvert fald bare sige tak, fordi I så med, og vi ses bare i næste video. Hej, og hej. næste video bliver forhåbentlig med, hvor jeg lægger makeup på, Emma. Hej alle sammen, og tusind tak for alle de abonnenter. Vores chili challenge kommer snart ud, så husk at like den her video. Og Fordi vi rundede 30 abonnenter i går. ja, tusind tak for det alle sammen. Vi er super glade for, at I alle sammen ser med, og ja, vi ses bare i vores næste video. Hej hej. Hej.